Benfiskens hørelse. Først vil jeg starte med lidt fakta om fisken, og så vil jeg besvare noget på hørelsen. Eller snakke om noget hørelse. Benfisk omfatter lungefisk, latimeria, kira, stører, pansergeder, amira og det moderne benfisk. Det, som gør en anderledes at bruge bruskfisken, er, at skelettet består af benvæv, tænderne er vokset fast til de tandbærende knogler. Lødfindestrålerne er leddelte og kan lægges ned. Der er 2 næsebor på hver side af snuden. Der er udviklet en lunge eller svømmeblære. Og den her svømmeblære bruger de også til at lytte med. Og det kommer vi ind på lige nu. Ligesom hos pattedyrene sidder hørelsen i de indre ører i det organ, der kaldes labyrinten. Labyrinten sidder godt beskyttet inde i kraniet. Det vil sige godt beskyttet, så hvis det får et slag, så giver det ikke nogen effekt. Inde i labyrinten er der 3 hulrum, som er beklædt med små sansehår. I hvert hulrum ligger der en lille ørecentimeter på sansehår. Og det er sådan, det er opbygget. Og når en fisk så, det en fisk bruger som hørelse til, det er, at hvis der for eksempel er en stor rovfisk, som er større end den, som er på vej, så kan den nå at høre fisken. I forhold til menneskets høresans, har mennesket har mere præcis høresans, og fiskene de lytter til bølgerne, der kommer, vibrationerne, der kommer igennem vandet, og lytter ikke til de lyde, som der bliver lavet. Og det er også derfor, jo større en fisk der kommer, så kan de høre halen, som bevæger sig. Og derfor kan de se, hvor stor en fisk det er, og derfor hvor stor fare der er i forhold til dem selv. Hvor at vi mennesker, vi hører lyde, og vi kan forskel på lyde, og selvfølgelig vi gør, altså man kan sige, at det halen i vandet er nok det, man kan sammenligne med menneskets stemmer, men vi kan høre så meget mere end stemmerne, så vores høresans er meget mere udviklet end fiskens. Og det var det mig, Ida Mortensen havde, Laura Damgaard Ida Mortensen. Ja. Ha' en god dag!